Stop. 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 Stop it. No. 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 Nej. Jeg spiller mod bots, det vil sige det er computer, og det er for at teste det der. Og det er det, Mark. Nej, du kan ikke skrive til ham bare sådan. Nu må du lige vente. Nu må du lige vente. Nu må du lige vente, du. Nu må du lige vente, du. Nu må du lige vente, du. Så hvad med at skrubbe ned fra min lyd? Lad mig med ødelægge min stol. Mann! Jeg var da ikke deprimerende at høre på. Lad være! Lad være! Jeg kan det! Jeg kan det! Jeg kan det! Beware of chair! Beware of chair! What the fuck? What the fuck? Evil looks about every corner.